Ja, jeg er misbruger. Ja, jeg har taget noget i aften. Nu er narko-Nille i byen. Jeg kan ikke gøre for det, og så begyndte jeg bare... Jamen, de begyndte at skrive, og jeg begyndte at... Fuck, man, det ville være så fedt, at være blæst lige nu. Fuck, jeg fryser. Ja, snifede du det? Nej, ikke den her gang. Nu? Kan du mærke det? Ja, jeg kan godt mærke det. Prøv at beskrive det. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive det. Altså, jeg er jo ikke skideblæst, men jeg kan mærke, at jeg har det godt, og jeg har det dejligt, og jeg er den person, jeg gerne vil være, altså jeg kan fandme klare alting. Jeg er bare skide dygtig. Jeg kan det hele. Jeg har det så godt. Men kan du ikke lige fortælle mig, Pernille, hvad der er foregået her den sidste aften her? Nej, det er jeg snakker om. Har du taget noget? Ja, det har jeg da. Jeg er da også stadig lidt blæst. Men jeg har sovet. Bare ikke ret meget. Men det hele det knækkede bare. Hvorfor følte du havde brug for at tage noget? Fordi jeg har været så stresset, det hele har været så hektisk, og jeg har mistet kontrollen over tingene. Ja. Jeg skal have kontrol. Jeg er opvokset i en lille by. Meget lille by. Med min far og min mor. Købte et halvfærdigt gammelt hus sammen, sat i stand. Jeg var meget pligtopfyldende. Jeg lavede altid mine lektier og kom til tiden og opførte mig ordentligt. En lille engel. Gjorde, som der blev sagt. På overfladen virkede Pernille ikke som en pige med problemer. Men det var hun. Hun viste det bare ikke til nogen. Jeg har jo altid været sådan meget følsomt menneske. Og når jeg havde problemer, så tog jeg jo det meget hårdt, når det var, at far mor ikke havde tid til at snakke eller et eller andet. Eller selv med venner, hvis der nu skete noget i skolen og sådan noget. Og der var ikke rigtig tid til at snakke om det. Så lukker man det bare sådan selv lidt inden. Altså, jeg vil da klart sige, at jeg var da dybt deprimeret og havde det rigtig, rigtig skidt, før jeg overhovedet begyndte på stoffer. I teenageårene begynder Pernilles problemer at blive synlige for hendes omgivelser. Da jeg så blev de 18, så ville jeg hjemmefra. Jeg har simpelthen ikke holdt ud at være hjemme. Udover at jeg havde løbet hjemmefra flere gange og haft diverse ballade og politi og sådan noget, så ville jeg bare hjemmefra. Mine forældre prøvede lidt at forhindre det, fordi jeg vidste godt, at nu var jeg 18, og nu kunne jeg selv bestemme, og nu ville det gå galt. Men jeg fik min vilje. Da Pernille flytter hjemmefra, bliver hendes psykiske problemer stadig større. Jeg kunne bare ikke finde noget her i livet, som jeg virkelig ville leve for. Jeg synes bare, at det var så hårdt, og jeg kunne ikke selv forstå, hvorfor jeg havde det sådan. Og hvorfor jeg ikke bare kunne få den uddannelse, og hvorfor jeg ikke bare kunne arbejde lidt og tjene nogle penge, og hvorfor jeg ikke kunne gøre mine forældre glade, og altså, hvad jeg selv kunne gøre, for at jeg blev glad. Altså, jeg har svært ved at forstå, hvorfor jeg havde det sådan. Pernille prøver stoffer for første gang som 15-årig. Jeg blev faktisk rigtig glad for det. Der fik jeg virkelig smag for noget, der hjalp mig. Og så begyndte jeg at dyrke det sådan lidt i weekenderne og sådan noget. Og hvilken virkning fik du af det at købe, jeg blev glad, og det var det, jeg havde brug for. Jeg havde brug for at blive glad, fordi at jeg forstod ikke, hvorfor jeg var så ked af det. Og det gjorde mig glad. Jeg følte mig glad over livet. Træk igennem, træk igennem. Det er svært at forklare, at man kan være så afhængig af noget, der er så skidt. Og så kan jeg sgu lige så godt gøre det nu. Så lige ind til hver. Du er aldrig bange for at dø af det? Nej.
Jeg kan faktisk godt lide, at når jeg tager så meget, at jeg sidder og har koldt sved og ryster, og mit hjerte det banker helt vildt, at jeg kan mærke, at nu svæver jeg lige mellem liv og død lige nu. Stille og roligt, stille og roligt. Og det er dejligt. Men fuck, jeg er svimmel. Og så, når man så rigtig begynder at mærke efter i ens arme og ben og sådan noget, det er virkelig så det kører helt ud til fingerspidsen, og det snurrer bare helt vildt. Et eller andet sted, så vil jeg jo gerne dø. Eller det vil jeg jo gerne. Så jeg havde det sådan, hvis mit hjerte siger stop nu, så gør det ikke noget. Slap af, Pernille. Lige nu har jeg det virkelig mærkeligt. Det snurrer bare over det hele, mand.